Kasper, 1-3 bagud i pausen. Hvad siger du til begivenhederne? Jamen, vi ser bedre ud. Lad mig bare sige det sådan, at vi skal snakke om en del i pausen her, og en eller anden indstilling mod på tingene i anden halvleg. Der er ingenting, eller det er klart, 3-1 bagud på hjemmebane i pausen, og så har tingene ikke fungeret, og vi skal vinde ind.